den kører. Nice. Det var rigtig svedigt. Hvordan har du det? Super. Det var rigtig spændende, da vi stod deroppe og skulle til at hoppe. Og man ligesom satte af, men fordi vi sagde jo bare, ja, vi er klar, vi hopper nu, ikke? Jo, vi gør. Og så, men kroppen var overhovedet ikke klar på at hoppe, jo. Men man gjorde det bare. Man tvang bare. Og så, okay, så starter man med at hoppe ud i luften. Ja, det er rigtig sygt.